Tak for, at vi må følge med. Det er pissehyggeligt. Og der vil jeg gerne have lov til at sige tusind tak for den besked. Og det er flyvende carbonade. Gud, bundemanden, ham har jeg skrevet med for et stykke tid siden. Tusind tak til bundemanden også, der også kom med noget rosende info. Det er jeg glad ved. Tusind tak for det. Tak skal I have, I to, for positiv energi. Og Drastrup, han er generelt også bare god til at smide positiv. I det hele taget god til at smide feedback. Han har altid en sjov vinkel, eller en tanke, eller et eller andet, han lige skal dele med os. Og det sætter jeg altså også pris på. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas. Min kanal, velkommen til. Det er sidste dag på første uge efter skoleferien. Klokken er 6:53, og jeg skal hente skolebørn. Jeg sidder lidt og tænker ulovligheder. Jeg bør ikke køre med i det. Jeg fik snakket ud i går. Ja. Så lad os bare holde den ved det. Det er mandag for dig, fredag for mig, og jeg skal holde weekend. Og jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal holde weekend, hvad jeg skal lave i weekend, fordi... Og det er så måske også en dum... Ja, det kommer an på, om der er regn, fordi jeg har nogle ting ude i haven, der skal ordne, så dem er stadigvæk et forhold. Dem er bare blevet med at skub. Og det er lidt noget lort. Det er faktisk lidt noget lort. Fordi jeg har en bøghæk, der skal klippes. Jeg har en anden hæk, som ikke aner, hvad hedder. Den skal også klippes. Og så har jeg en græsplæne, der er ved at være langhåret. Så min hund bliver ikke væk i den endnu, men det er edderspruderen, hun er tæt på. Jeg aner ikke, hvad vognløbet byder på i dag. Alt her efter sommerferien. Det kan være Yberfyrsten, han skriver eller ringer igen, og så siger, jeg skal lige tage mig af, bla bla bla. Det må jeg så gøre. Men nu kører jeg over hen til første skolebarn, og så ses vi senere. Når de skolebørn lige er henne, så må vi se, om der kommer noget ind på vognløbet, eller om jeg bare skal hjem over tanken og så hjem igen. Det er trist, det regner, det er kedeligt. Det er ikke noget, hvor man sidder og tænker, jubi, fredag, fedt mand. Så man kan ikke prale af fredagshumøret, det er godt, det er højt. Det føler jeg i hvert fald ikke lige pt. Kom ikke for delen og sig det, den samme snegl, der holdt dig den anden dag. Ja, der var lidt mere bevægelse i dag i dag, mand. Det er en bums. Yep, så er vi ude og køre, vi er i gang, og dagen den er startet. Lad mig stille dig et spørgsmål. Altså, hvis du er et voksenvæsen og har en partner, foretrækker du så at vågne op ved siden af en? Eller vil du egentlig helst bare gerne vågne op alene? Spørgsmålstegn. Var det et underligt spørgsmål? Ja, det var det. Nå, det er så der, hvor vi siger, at vi har afleveret skolebørnene, og vi er på vej over for at hente... Vi er på vej over for at hente pensionister nu, faktisk. Som jeg så har i dag. Kun om fredag. Og det vil sige, så det er ligesom i god gammel dag. Hvor jeg så ikke får tanket om fredag, men så tanker om mandag. Ja, det var da lidt træls. Det var lidt frustrerende. Og så igen, så mandagen, så skal vi nulstille... Blev vi ikke enige om, det skulle være fredag egentlig? Nulstille triptælleren om fredagen, var det ikke det, vi blev enige om? Så vi ligesom kunne følge med i, hvad der blev kørt i løbet af en uge, eller hvad? Ja, jeg er bare lidt tvivl nu. Men jeg har en, jeg har en, jeg gerne vil løfte. Nu var jeg negativ i går. Det er fredag, det er regnvejr. Lad os prøve at være positiv. Ja, det kunne jeg ikke. Jeg fik lige et spørgsmål. Jo, men det tror jeg faktisk godt, jeg kan. Og det er, fordi der er en, der var så sød at skrive en utrolig flot, sød og smuk kommentar på en af mine, videoer. Altså, det var bare rosende fra ende til anden, hvor jeg bare sad og tænkte, hold da. Og så sidder man lidt også og tænker, fortjener jeg virkelig så meget ros? Altså, total optur. Den overså jeg. Det var ikke min vilje. Hvorfor kører du ikke ud i skoven? Du skal være ud i skoven. De er mutjebølle. Han kører op og afleverer op på skolen. Jeg tager lige og vender den, når jeg sidder et ordentligt sted og kan læse og køre, ikke køre samtidig. Fordi nu fik vi jo skib alt for... Gud, der er... Det er fredag. Har du så lukket helt til? Nå, vi sætter kulturen i scene. Nå, på den måde. Se, det er jo det der med, at der er byfest i Skørping. Og folk ved ikke rigtigt, hvad folk laver. Og der skal sættes flagstænger op, og de venter bare på flagstangen, mand. Der var en, der besluttede sig for at gå. Det er pisse, det giver jeg fandme ikke. Nu går jeg med den her. Det er med, hvor mange flagstænger, der skal sættes op hele vejen rundt. Så den anden vej, jeg tror ikke, vi kan komme den anden vej, så skal vi... hvad vej skal vi så køre? Ja. Yeah. Nå, der er byfest i Skørping. Town Feast in Skørping. Skørping? Ja, det bor der egentlig. Nå, vi ses senere. Jeg havde lige en bus fuld af pensionister. Og den pensionister, de er alle sammen våde, fordi de har stået i regnen og ventet på mig. Og det var nok, vi er lidt tæt på hinanden der, det er lidt fedt, vi er tæt på hinanden. Jeg har bare
Hop, den mest dukkede bus ever. Det var lige før, da hun på vej til at tage forruden med, så jeg slet ikke kunne se ud. Jeg synes jeg ikke er så cool. Men jeg har sat pensionisterne af, jeg trykker en ny tur, og jeg har intet fået ud herover, så det vil sige, at jeg kører bare hjem, og så regner med, at jeg skal hente dem igen omkring 12-tiden. Det plejer vist nok at være sådan om fredagen. Det var vist bare det. Ja, det var vist bare det. Det var fordi, jeg prøvede en vinkel herovre på spejlet, og det synes jeg ikke gik så godt. Nu kan I ikke se spejlet, men... Og jeg har lovet jer... Ej, jeg har ikke lovet det her, ikke? Jeg lover jer, oh my god, jeg lover jer bare så meget lov. Nej, det har jeg aldrig sagt. Det skal vi lige have helt på derinde. Det har jeg aldrig lovet. For helvede travler, kan du køre langsommere 25 km i timen? Nej, den kan nok ikke køre langsommere. Jo, det kan jeg faktisk godt. Han kører 3 km i timen. Men jeg tager lige hjem på kontoret, der får jeg lige læst op på lektion i forhold til den der besked, som der var en, der havde skrevet, som jeg synes faktisk var utrolig flink, pæn og rosende. Jeg var sådan helt, hold op. Fordi det er nemt at lege politimand, det er nemt at pege fingre, og det er nemt at være efter andre. Jeg kunne lade være med at lægge det op, så var det ikke været synligt, så det ikke været set, så havde man ikke vidst, hvad det var, det gik ud på. Og det er jo sådan set, det er nogle af tuberne, de gør, men et eller andet sted, så har jeg sådan lidt... Det er en del af min hverdag, for fanden. Altså, jeg kan ikke gå til eller fra. Og hvis der er en politimand, der sidder og ser det derude, så kan politimanden ikke gøre noget ved det, fordi politimanden skal gerne fange en på fast gerning. Fordi hvis jeg sidder og filmer en eller anden, der kører som en tosse, så får personen jo heller ikke en bøde for at køre tosset, fordi jeg filmer det. Det kan den ikke. Der skal være nogle forskellige omstændigheder. Så det tror jeg i hvert fald ikke på. Det er min bedste overbevisning, at de overtrædelser, jeg laver, kan politiet ikke tage mig på. Det kan godt være, at jeg tager fejl. Men så skal de da i hvert fald til at regne ud mellem de her pæle og sådan noget, hvis jeg laver en hastighedsovertrædelse, eller hvis jeg sidder og snakker i telefon, jamen det er også rigtigt. De har det på video. Men igen, jeg har da også set folk, der har kommet med bevismateriale på ting og sager, hvor politiet har afvist eller afslået det. Fordi at der kan manipuleres med billedet og videoen. Nå, okay. Så i dag så prøver jeg lige at køre den positive retning, og så prøver jeg at tænke positivt, og så prøver jeg lige, og det er fredag. Så jeg prøver lige at finde den besked, når jeg kommer hjem, og så får jeg lige læst den op. For det var sådan en af dem, hvor jeg tænker, hold da op, den der er dejlig, den er rigtig dejlig positiv. Ikke fordi der står nogle spørgsmål eller noget som helst i, men fordi den er dejlig positiv. Når man nu har haft noget negativt for nylig, ja, det er helt okay, tiste op arbejde, vende noget. Det er så fint. Du skal også have lov til at komme hjem og vende en gang imellem. Så vi ses hjemme på kontoret. Vi er hjemme på kontoret, velkommen til. Det er bare fantastisk her hjemme på kontoret. Hjemme på kontoret, der er jeg, fordi jeg er lækker. Lækker, lækker, lækker. Eller, det ved jeg ikke, et eller andet. Fisk, skulle jeg lukke ud. Nu skal jeg se, om jeg kan finde den der besked der. Så den kigger jeg lige efter. Uden at lave for... Christian Drastrup har lagt den høsten i huset op. Den skal lige huske at se. Den har fået 137 visninger på 15 timer. Svedigt! Godt gået, Christian. Jeg kan sgu godt lide dine videoer, Brian. Bliv endelig ved, også når det føles mindre sjovt at blive ved. Det var faktisk også en god kommentar. Det var da utroligt. Det vælter ind med gode kommentarer lige i øjeblikket. Er det ham alene? Det skal vi lige finde ud af. Fordi der var nemlig også en hernede. Var det fluen? Jeg tror, det var fluen. Det er nemlig fluen, der har skrevet den her. Jeg aner ikke. Altså, flying carbonat. Flyvende carbonat. Det er rigtigt. Det er den besked, som jeg snakkede om i dag, hvor vi skal prøve at holde humøret højt, for det er trods alt fredag, så jeg burde i princippet have noget at være glad over, have noget at være godt tilfreds over osv. Hej Brian, jeg synes, du er den hyggeligste buschauffør, jeg længe har set. Måske også den eneste, det ved vi ikke, men det tager vi til os og tænker positivt. Fedt nok. Han har set buschauffører. Er der andre buschauffører derude, som laver det samme som mig? Det kunne jeg faktisk godt tænke mig at vide. Jeg nyder at følge med på din kanal. Masser af hyggeligt. Nu skal jeg lige se, om jeg læser rigtigt. Masser af hyggeligt, spændende og varierende vlogs fra, vel egentlig bare fra din hverdag, kan man vel sige. Din humor, hørte det? Jeg har humor. Jeg siger, jeg har humor. Det har jeg også sagt til andre mennesker, men andre mennesker tror bare ikke på mig. Du har humor, men du kan samtidig også være alvorlig, når det skal være. Tak for, at vi må følge med. Det er pissehyggeligt. Og der vil jeg gerne have lov til at sige tusind tak for den besked. Og det er flyvende carbonat, eller noget. Jeg kan godt være flyvende carbo. C-O-B-R-A. Flying Cobra. Brian, for helvede. Ja, det er også rigtigt. Skal vi lige se, om vi kan læse den anden også? Det andet navn, der var der også der. Det synes jeg faktisk godt. Det er Bundemanden. Gud, Bundemanden. Ham har jeg skrevet med for et stykke tid siden. Ham har jeg også været inde og kigge på. Tusind tak til Bundemanden også. Han render rundt og passer øfgris. Hvis jeg ikke tager fejl, så er den bundemand, jeg tror, der er. Det kan også godt være, at der er andre bundemænder, fordi det er jo forskelligt, men det er bundemand, der også kom med noget rosende info. Det er jeg glad ved. Super duper.
Tusind tak for det. Tak skal I have, I to. For positiv energi, og Drastrup, han er generelt også bare god til at smide positiv. I det hele taget god til at smide feedback. Han har altid en sjov vinkel, eller en tanke, eller et eller andet, han lige skal dele med os. Og det sætter jeg altså også pris på. Jeg vil smutte igen, fordi jeg vil til at redigere det her, så derfor så skal jeg lige have overført ting og sager, og jeg skal have gjort noget. Og det skal jeg gøre nu, fordi ellers så skal jeg snart afsted igen. Og inden jeg skal afsted, så vil jeg gerne være bare lidt fremme i vloggen. Det kunne da være hyggeligt, ikke? Det kunne da være lidt hyggeligt. Så kan I holde jer mund, og indtil vi ses igen. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg siger det. Det er fordi, jeg sidder hjemme på kontoret og tænker, at jeg vil lukke vloggen. Det er jo ikke. Jeg skal have pensionisterne fra A til B igen, og jeg skal have hende i mine skolebørn. Der er en af skolebørnene, der så har meldt fra, vil jeg bare lige sige. Og den mor skal jeg også lige have skrevet til. Og så sagde ja, tak og god weekend til jer også. Vi ses senere. Jeg ved ikke, hvor godt det her det bliver. Den sidder og ryster lidt deroppe. Jeg har været hjemme og fundet at spise. Jeg har lige været hjemme og redigeret en lille bitte smule, fordi der var en film, jeg gerne ville se færdig. Den havde jeg til at ligge fra i går. Og jeg har ikke fået den set færdig, fordi den er 2 timer og nogen er 47 minutter eller sådan et eller andet. Det er helt åndssvagt. Den er mega lang. Altså. Men det er Robin Hood med den der, med ham der fra Gladiator. Synes jeg faktisk er en mega fed rolle. Eller en mega fed skuespiller. Må jeg nok ellers sige. Jeg synes, det er en mega fed skuespiller. Den hænger så lidt hey, den har fået små bider. Så er spørgsmålet, om jeg skal se den her hen over weekenden eller et eller andet. For ligesom at få det i et fuld, i sådan en fuld... Brian, tænk dig lige lidt om. I fuld sammenhæng. Ja, lige præcis. Kan vi nå at overhale ham, tror du? Ja, det kunne vi gøre. Det kan jeg gøre. Det gør det. Science. Overhale vi ham. Og så slipper spider. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej op efter min pensionister nu, og de skal så hjem. Jeg ved ikke, hvad der kommer og sker derefter. Fordi sådan er det med de her pensionister her. Nej, det er ikke nogen pensionister, der gør. Det har noget at gøre med, at vognløbet det er forandret. Jeg har hørt, at ham, den lille dreng på jul, som vi plejer at køre om fredagen, han er ikke med længere. Han er røgnet over på et andet vognløb i et andet firma, eller sådan et eller andet den stil. De fandt en anden måde at flytte ham og køre ham på, i hvert fald, eller sådan et eller andet den stil. Jeg ved det ikke. Så det var det. Så ved vi ikke mere. Vi har lige nogle biler, vi skal være opmærksom på, de vil eller hvad de ikke vil. Så den kunne godt have blinket noget før, i stedet for at være stor med sidesagtig og sige, kom i dig, flyt dig. Gadosh! Jeg kører op og henter pensionisterne, og så får vi dem hjem. Og så må vi se, hvad der sker bagefter. Jeg ved det faktisk ikke. Men jeg kunne forestille mig, at jeg skal køre et eller andet indtil, hvis der ikke kommer noget fasttursagtigt et eller andet. Vi tager lige nogle kantsten her. Bum, bum, bum. Så det går ud over hende lille pige der, hun bliver helt flammast. Vi ses senere, når jeg har fået sat dem her af. Så må vi høre, så må vi finde ud af, hvad det så bliver til. Fordi lige nu, der ved jeg ingenting. Ikke en dyt for, der ved jeg noget som helst. Der. Så har jeg fået afleveret mine pensionister og har fået trykket en ny tur ud. Og det vil sige, at nu skal jeg over på Kartemiddeskolen. Eller hvad hedder den? Karns Mindeskolen. Det vil sige, det er åbenbart en skole til minde om en eller anden, der hed Karen, som vi ikke anede, hvad var. Super duper. Og du skal lige slappe lidt af, fordi du kommer til at larme helt vildt. Støvring står der. Godt. Og det er ikke til at komme igennem Skørping, fordi de har jo byfest, så det er sådan noget med, at man skal være meget... man skal være sådan lidt opfindsom. Der er noget med en anden vej, end den man normalt kører, når man kommer ned igennem byen, hvilket er den mest oplagte. Så jeg kører over mod den skole, henter det barn der, og så får jeg resten hjem. Der er kun én. Og det er 14.10, at den skal afleveres. Og så skal vi... Så ved jeg ikke, hvad der sker derefter, men 14.10, så er der 50 minutter til mine egne skolebørn, de skal hentes. Og det tager cirka 20 minutter om at køre op. Så jeg tænker lidt, at... Hvad hedder det? At det ikke det er for tidligt med dem. Jeg kunne forestille mig, at der er en eller anden, der skulle køres fra... Altså nu gætter jeg bare, ikke? Så det er rent gætteri det her. Der er ikke nogen, der siger, det er rigtigt. Men så gætter jeg på, at vi skal køre en fra kropsvrideren og så over til, ja, til dens bolig. Så har jeg været op på Karen Mindeskolen og hente en pige, der gerne vil hjem. Og det kom. Så kom hun jo lige hjem der. Så havde jeg jo sådan set ret i det, jeg sagde med, at så kommer der nok noget op for kropsvrideren af. Ganske rigtigt. Mastrup Lund. Der er simpelthen en kørestolsbruger derovre, der gerne vil hjem derovre fra. Så den kører vi lige over hende. Og så tror jeg højst sandsynligt, det er mine skolebørn bagefter. Men man skal aldrig vide sig sikkert. Fordi når man først er her i området, så kan de godt finde på at lige... Så kan der godt lige... Men jeg ved ikke, hvor personen skal køres hen af den der kørestolsbruger. Den ved jeg ikke, hvor den skal hen af. Så jeg skal også huske, at jeg skal tilbage igen fra hvor end den person bor. Og så over til Skørping. Ja. Jeg vil smutte igen. Vi ses senere.
Så har jeg fået læsset den gamle kuren af. Hun gav 40 kroner i drikkepenge. Det må vi faktisk ikke modtage, men jeg gjorde det alligevel. Fordi så var fri for at give tilbage. Hun stak mig en 100, og hun skulle kun af med 60 kroner. Så det var fint nok et eller andet sted, at jeg lige fik de penge. Men vi må i princippet ikke tage imod det. Eller det ved jeg i hvert fald ikke, fordi jeg er ikke en taxichauffør. Jeg er ikke taxichauffør, så derfor så må jeg ikke modtage drikkepenge. Jeg er buschauffør. Og jeg ved ikke, om buschauffør ikke må. Men vi har ikke samme form for erhverv og hyre. Det kan godt være, vi ligner, vi gør det samme, men det er det ikke. Jeg har trykket ny tur, og har så fået min skoletur ud her klokken 15.05. Så det er bordagelig, og det er bordagelig. Jeg vil køre skolebørnene hjem, og så ses vi efterfølgende. God weekend. Så er jeg færdig med skolebørnene og har kørt dem hjem. Og der var 3 stykker i alt. Det var af møg. Men det er jo klart, når bare man mangler en på en rute med 4 børn, så er, ligesom, så er 3 lige pludselig ingenting. Så det er faktisk lidt uhyggeligt, når man lige mangler Jan der. Nå. Folk de kører altså ikke. Lad os se, hvad kører den der? 64. Okay. Det var ikke helt ved siden af. Men der er ikke 4 for meget. Okay. Det er småtingsafdelingen. Jeg har nogen, der kommer med 70-80 stykker stadigvæk ind i den her zone og bremser op. Og så er det altså træls, der skal holde her og gerne vil ud på landevejen. Og også gerne vil videre i sin eget liv og sin egen tekst. Jeg var sur i går. Nu prøver vi at have en positiv sind i dag. Det startede med regn. Ja, det ved jeg godt. Og det blev bedre, for nu er der sol. Der er varme. Den siger 21 herindenfor, den siger 20 udenfor. Åh, det er weekend. Lad os prøve at se, om vi ikke kan få en dejlig god weekend. En stille og rolig weekend, hvor der ligesom er... Ja, hvad skal man sige? Du ved... afslapning. Prøv lige at lade være med det der. Lort. Lad os tage en kigger på, hvordan det ser ud fra da vi reached sidst. Fra sidst, da vi startede. Det kan jeg ikke gøre, mens jeg holder stille det her. Det er nødt til at gøre, mens jeg kører. Fordi i det, jeg stopper køretøjet, så nulstiller den, eller så forsvinder alle tallene. Det er måden at sige det på. Siden start. 237 km på 5 timer og 14 minutter. En gennemsnits, eller 9,3 liter per 100 km. Og så 45 km i gennemsnitshastighed. Og alt i alt, så har vi kørt i den her uge. Okay, det var faktisk lidt vildt. Det er ikke mig. Der står også på sidst reset, der står den på 9,3 liter per 100 km. Der står på en gennemsnitshastighed af 46. Vi har kørt 17 timer og 45 minutter. Og distancen indtil videre hedder 829 km. Det er fint tal. Det er 0,7 liter under 10 liter, hvilket jeg troede, jeg kørte på et tidspunkt i den anden sprinter. Men det ville være rart at kunne komme ned og ligge omkring de der 9. Men jeg har altså haft nogle ture, hvor jeg ligesom har skulle give den lidt mere saft for at komme frem til tiden. Og så har der været, så snart der er vind, så koster det. Så når der ikke er noget blæs, så er det faktisk en god dag at køre på. Det er der, hvor vi virkelig kan spare. Hov. Det var motorcykel, der smed en sten. Så er noget gris. Ikke i væk. Men det er jo simpelthen Brian for i dag. Det var Brian for denne gang. Tusind tak, fordi du kiggede ind på den danske brumbas min kanal. Hold den flyvende. Vi ses. God weekend og god mandag og god uge og alt muligt til dig. Ikke? Så...